Denne video skal handle om stat, rige og kongemagt i perioden 1050 til 1340. En klassisk diskussion er, om der overhovedet var en stat i den her tid. Om vi kan tale om en stat. Det er ikke uden videre en frugtbar diskussion, fordi der er en underliggende præmis, nemlig at mere stat er bedre, og statens udvikling er uundgåelig, og det er jo ikke spor sikkert. Diskussionen har også den ulempe, at den kan afgøres ud fra, hvilken definition man sætter, hvilken definition man giver på en stat. Og det er jo netop også en mindre given ting. Det er ikke givet, hvordan man definerer en stat. Den moderne stat kan defineres som en politisk organisation, hvor regeringen har et legitimt monopol på udøvelse af vold og udøver denne ret over for et folk inden for et territorium. Og den her definition kommer man jo faktisk ikke ret langt med i forhold til middelalderens samfund. Dengang var der mange, der udøvede vold. Fejde var sådan set legitim, og statens territorium kunne godt være flydende. Det er helt sikkert mere givende at se på, hvordan de statslige træk tager til, hvordan det udvikler sig en proces. Det her er vigtigt at finde ud af, hvor længe samfundet kun hvilede på personlige bånd som venskab og alliance, hvor længe magtens udøvere kun levede af gaver og plyndring. Interessant er der så også, hvor længe magten hvilede på gæstebud, hvor længe den, der havde mest magt, var den, der kunne give de største gæstebud, de største ædekilder, de største drikkekilder. Og her er vi jo altså før staten. På vej mod staten er man på den anden side, når man har et fastere embedsapparat omkring en konge, altså embedsmænd med et moderne udtryk, byråkrati, et byråkrati, der er underordnet kongen. Og det er jo altså også afgørende for etableringen af en stat, om man har faste indbetalinger til den centrale magt af skat, bøder og jordleje fra undergivende i samfundet. Der er før statslige træk i det danske middelaldersamfund. Et af dem er tingene, de steder, hvor befolkningen mødtes og udøvede retten. Man havde landstingene, det jyske landsting, det sjællandske landsting og det fynske landsting, det skånske landsting, og så havde man omkring 200 lokale tingsteder. Her måtte kongens lokale repræsentanter i 1100-tallet gang på gang finde sig i at blive forjaget af utilfredse beboere, af store folkemasser, og folk, eller i hvert fald de mægtigste, havde absolut noget at skulle have sagt til at sige på tingene. Kongen blev først valgt efter at rigets mægtige, de mægtige aristokrater, havde offentligt forhandlet om det og givet tilsagn til det på tingstederne eller ved herremøder. Et andet meget gammelt træk er de kongelige gæstebud rundt om i landet, som blev ved langt op i middelalderen. Et udtryk for det er det såkaldte rejsekongedømme, som udtrykker, at kongen rejser rundt og udøver magt, og på den anden side, at han gør det ved at etablere personlige forbindelser ved at spise og drikke med folk. Loyalitet etableret på den måde var vigtig for kongedømmet. Gæstebudets eksistens endnu i år 1231 er dokumenteret i en liste i den såkaldte Kong Valdemars Jordebog. I Kong Valdemars Jordebog er det registreret, hvad kongen og hans følge skulle have af honning, mel, malt, porse, svin, okser, får, smør, ost, fjerkræ, peber, kommen, fisk og rede penge, samt havre til hestene. Under 2 dages ophold, der er Kong Valdemars Jordebog beregnet mad til omkring 800 gæster, så vi må tro, at kongen plus hele egnens befolkning har været samlet på kongens gård og spist og drukket sammen. Det er en vældig personlig måde at udøve magt på, som hviler på gæstevenskab og militær besættelse på én gang. Ligegyldigt, hvordan vi vender og drejer sagen, er der ingen tvivl om, at kongens person var centret for styret for riget, for det, som skulle blive til staten. Det vigtige var, i hvilken grad kongen formåede at opbygge magt, udbygge sin magt til styre i det rige, der bestod siden vikingetiden, men som i højmiddelalderen blev mere og mere konsolideret. Her var der et fundament i de kongelige gårde, som eksisterede siden 1000-tallet. Her kunne kongen så tage ind, og herfra blev det lokale styre udøvet. Kongen fik også tidligt indtægter fra de nordfrisiske egne, hvorfra der betales sølvskat fra byerne, og også indtægter fra møntslagning. Knud Hellig
som regerede 1080-86, foretog et storstilet forsøg på at opbygge sin magt. Han opkrævede nye bøder, han opkrævede nye skatter, men det førte ikke til ret meget. Det førte faktisk til, at han blev dræbt i 1086, og så fik han jo altså tilnavnet Knud den Hellige. Af den grund, herefter opgav kongerne klogelig og udbygge deres magt for en længere periode. Vejen frem til en stærkere kongemagt var på ingen måde direkte. Man måtte igennem en periode med flere drab på kongesønner, drab på konger og borgerkrige, før det kunne lade sig gøre. Først herefter kunne Valdemarernes storhedstid begynde. Det skete, da Valdemar den Første, den store, overtog eneherredømmet i Danmark i 1157. Og storhedstiden slutter sig i 1241, da Valdemar den anden sejr døde. Grunden til, at den her periode kunne opbygges et stærkere styre, var de foregående års uroligheder. Krigen var så at sige en motor for magten. Der blev nemlig ryddet godt op i kongesønnerne, og de store mænd, der ellers havde søgt magten, aristokratiet stod nu samlet omkring kongen. Først og fremmest den nye, mægtige hvide slægt med biskop Absalon i spidsen. Hertil kom, at riget ikke mere hvilede på den sømilitære leding. Det var ikke alle mand og huse. Nu blev det professionelle krigere, aristokrater, der flokkedes omkring kongen. Bønderne begyndte at betale for at undgå militær tjeneste. Det gav magt til kongen, og de mænd, der knyttede sig tæt til ham. Kongemagten etablerede i Valdemarstiden et tæt samarbejde med kirken, og det blev betonet, at han var af Guds nåde. Kongen kunne altså regne med indtægter fra kirken, og han kunne også regne med indtægter fra folket. Han var ikke længere afhængig af gaver og tribut. Centraladministrationen blev mere og mere udbygget, kancelliet voksede frem, og der kom store indbetalinger fra de mange byer rundt omkring, som voksede frem fra 1100-tallets midte og frem efter. Faste skatter for landbefolkningen gik i kongens kasse, og ude omkring administrerede de såkaldte ombudsmænd, embedsmændene for kongen. Man var i det mindste på vej til at få et regulært bureaukrati, noget der ligner en stat.